Hvilken amerikansk rocksanger og skuespiller aflagde stemmeprøve til rollen som Quasimodo i Disneys Klokkeren fra Notre Dame, men fik ikke rollen? Hvilke tre amerikanske talkshow-værter var på tale på et tidspunkt, som stemmer til de tre gargoyler? Hvad er det helt specielle ved figuren Phoebus, som samtidig er en lille drillende hilsen til Jeffrey Katzenberg? Hvilket medlem af det danske kongehus var til stede ved den danske premiere på Klokkeren fra Notre Dame i Imperial november 1996? Alt det og meget mere kan du få svar på her, hvor det i dag skal handle om Quasimodo fra filmen Klokkeren fra Notre Dame. Klokkeren fra Notre Dame er nummer 34 i rækken af Disney-klassikere. Og igen kan man sige, bevæger Disney sig ud i nyt territorie. Vi plejer at se eventyr filmatiseret af Disney. Med Pocahontas havde man forsøgt sig med en historisk person, og her går man simpelthen i gang med en roman, skrevet af Victor Hugo. Så det er altså verdenslitteratur, man nu går ombord i for at lave en ny Disney-film. Der er ingen tvivl om, at succesen med Skønheden og Udyret for første gang måske gjorde, at voksne gik ind og så en animationsfilm i de amerikanske biografer, uden at have børn med, var en del af det, der gjorde, at Disney fik lyst til at prøve kræfter med lidt mere voksent materiale. Og det må man sige, at Klokkeren fra Notre Dame er. Temaerne i romanen og også i filmen er nemlig så markante emner som folkedrab, racisme, forfølgelse af romaer, begær. Ting, man måske ikke lige så meget af i tidligere Disney-film. Men nu var man altså klar til at prøve kræfter med noget nyt. David Stanton hed en mand i Disneys udviklingsafdeling. Han havde læst Klokkeren fra Notre Dame som sådan en illustreret klassiker. Det var nogle tegneseriehæfter, der udkom en gang, hvor man tog klassikere op og lavede en tegneserie ud af dem. Han havde læst den som barn, og så havde han som ung i skolen læst romanen. Og han tænkte, her kunne der være en mulighed for at lave en spændende film, også som musical. Så han foreslår det til Disney-ledelsen, og de siger ja. Jeffrey Katzenberg ringer til de to instruktører, som jo på det her tidspunkt er blevet færdige med Skønheden og Udyret, Gary Trousdale og Kirk Wise. Og han siger til dem, smid hvad I har i hænderne, de var i gang med et andet projekt. Og de to siger, at det synes de var en spændende opgave, fordi det var nyt land, og de synes de emner, der var i filmen, var rigtig spændende og væsentlige at lave en film om. Så de siger ja, og som en af dem siger, vi lavede selvfølgelig nogle ændringer i forhold til romanen. En af ændringerne var, at de ville fokusere meget på Quasimodo. De synes det var hans historie, de ville fortælle. De var meget optaget af hans skæbne, det her med at være hæslig udenpå, men indvendig og have den smukkeste sjæl. Derfor var Quasimodo også i deres version ung. Han er måske omkring de 20. I nogle af de andre filmatiseringer, man har set, er han i 40'erne. Men det skulle være den unge Quasimodo. Og så sagde de også, at vi var ikke så interesserede i at lave en film om Quasimodo, der ikke får Esmeralda. Han fik ikke pigen. De ville hellere lave en film, der handlede om, hvordan slipper Quasimodo ud af det her forfærdelige forhold, som han er blevet lukket ind i og opdraget i af sin, må man sige, onde stedfar Frollo. Hvordan slipper han ud af det her greb? Det var det, der interesserede dem. Og så gik de ellers i gang med at finde stemmerne til figurerne. Lige så vigtigt som det var at finde ud af, hvordan Quasimodo skulle se ud, og det brugte man meget tid på, indtil man fandt lige præcis den måde, man synes, at han både var hæslig, som han jo skulle være af ydre, men samtidig havde en naivitet og en varme og nogle øjne, der bare fortalte om en smuk sjæl indeni. Lige så vigtigt er det selvfølgelig at finde den stemme, der skal give figuren sjæl. Til Quasimodo her ledte man
flere forskellige steder. Blandt andet var den amerikanske rocksanger og skuespiller Meatloaf inde og give et bud. Og det var måske Meatloaf her, der faldt, fordi Meatloaf fik ikke rollen. Han lavede efter sigende en rigtig god stemmeprøve, men man kunne ikke blive enig med hans pladeselskab, og så var den jo ikke længere. Det endte faktisk med at blive en skuespiller med navn Tom Hulce. Og Tom Hulce er måske mest kendt af os alle sammen for at have spillet Amadeus, altså Mozart i filmen Amadeus. En pragtpræstation, som han endte med at få en Oscar for. Instruktørerne fortæller, at det var den lille scene i starten af filmen, da han gav et bud på den varme og kærlighed, han taler med den her lille fugl om, der skal flyve ud fra klokketårnet. Den ømhed, der var i hans stemme, den var bare den Quasimodo, de ledte efter. Faktisk var den sekvens så fantastisk, at de valgte at bruge den i den færdige film. Så det, vi hører i filmen, er altså den stemmeprøve, som Tom Hulce lavede. You ready to fly? You sure? Could Data try? Why, if I picked a day to fly, oh, this would be it. The festival of fools. Normalt gør man det, man laver en stemmeprøve, så bliver man godkendt, sådan gør vi også i Danmark, og når man så skal indspille filmen, så tager man nye indspilninger. Jeg har enkelte gange haft det på samme måde, at vi, når vi så skulle indspille filmen med den godkendte, så var der et eller andet alfestøv, tryllestøv, kald det hvad du vil, som ikke var, når vi nu skulle gøre det igen. Og der har jeg så på samme måde sagt til mine teknikere, stemmeprøven har den lydmæssigt den kvalitet, der gør, at vi kan bruge den i filmen. Og det har vi så nogle gange haft. I Danmark blev det skuespilleren Anders G. Koch, der blev godkendt til Quasimodos talestemme. Godmorgen. Skal det så være i dag? Er du klar til at flyve? Er du ikke? Det er ellers en god dag. Ja, hvis jeg skulle vælge en dag at flyve, ville det være i dag. Narnes fest. Vi gjorde det, da vi skulle finde stemmerne til Quasimodo og i det hele taget til figurerne i klokkeren, at vi jo vidste, at mange af figurerne skulle synge, så vi indkaldte sangere og lod dem give et bud på sangen, men også på dialogen. Og vi indkaldte skuespillere, vi vidste kunne synge, og bad dem om at give et bud på dialogen og et bud på sang. Men det viste sig, at sangene var faktisk så vanskelige, at vi i de fleste tilfælde måtte have to på hver rolle, en til dialog og en til sang. I den amerikanske, der er det Tom Hulce, der laver begge dele. Men hos os, der var det som sagt Anders G. Koch som dialogen, og så Kim Sandberg, der sang for Quasimodo. Vi har et lille klip i øvrigt med Anders G. Koch, hvor han bliver interviewet om det at indspille Quasimodo. Det kan vi jo lige se her. Jeg er Quasimodo i Klokkeren for Notre Dame. Man er nødt til at prøve at blive den her tegneseriefigur. Prøve at komme ind i blodet på ham. Det er altså et utroligt spændende stykke skuespillerarbejde. Man bruger enormt meget tid for eksempel på bare et ord, eller bare et støt, eller små sætninger. Der kan man godt bruge hele halve timer til, at det er helt præcist. Så har vi figuren Esmeralda. Esmeralda får i den amerikanske version stemme af Demi Moore. Instruktørerne fortæller, at de sagde til Jeffrey Katzenberg, som var deres chef, da de startede på filmen, at de havde en drøm om, at hun skulle være hende, der skulle lægge stemmen til, skulle være en Demi Moore-type, sagde de til ham. Og Jeffrey Katzenberg sagde så, hvorfor bliver I ved med at snakke om typer? Hvorfor spørger I dem ikke selv? Og de var sådan, spørg Demi Moore. Kæmpe stjerne på det tidspunkt. Og det er jo ligesom om på tegnefilm holdt man sig lidt tilbage fra at spørge de allerstørste stjerner. Og Katzenberg var sådan, ja, spørg hende dig selv. Hvorfor ikke? Og hun sagde ja. Og kom jo til at inspirere tegnerne rigtig meget til, hvordan Esmeralda skulle udtrykke sig og mange af hendes bevægelser, som de jo filmede, mens hun indspillede, er kommet med i den færdige figur. Esmeralda er jo ligesom Quasimodo udstødt, forstået på den måde, at hun er en del af romærerne, af cigøjnerne, som ofte bliver jaget
igennem historien er blevet jaget fra det ene sted til det andet. Sigøjner betyder faktisk urørlig eller uren. På den måde kan man sige, forstår hun jo Quasimodo. Og i den meget, meget vigtige scene i filmen, hvor Quasimodo bliver ydmyget, at hun så kommer hen og hjælper ham. I romanen skriver Victor Hugo, at der triller en stor tåre ned af Quasimodos kinder. Det er jo første gang, nogen har været venlig mod ham. En meget, meget smuk forbindelse, der er mellem de to figurer. På dansk blev det Birgitte Simonsen, der lægger stemmen til tale, altså dialog. Og Evy Krog, der synger den vidunderlige sang, Gud vær barmhjertig. Vi har en lille interview med Birgitte. Både hun og Anders var blevet inviteret op i Rundetårn, og her blev de spurgt lidt om, hvordan det havde været at lægge stemmen til. Og det kan vi jo lige se. Nogle gange står man faktisk også og bruger sin krop på samme måde for at få det ind. Hvad er det, hun gør? Prøv at gøre sådan et eller andet, eller sige og gøre sådan med sku, et eller andet, som hun gør. Er du altid så charmerende, eller er jeg bare heldig? Jeg fik lyst til at lave den på teateret og få det tøj på, hun havde på, og tage den peruk på og blive hende. Altså, jeg synes simpelthen, hun var så skøn, så jeg tænkte, gud, bare jeg kunne få lov at ligne hende rigtig for alvor. Ikke? Den næste figur her er kaptajn Phoebus. I den amerikanske version, der fik han stemme af Kevin Kline. Kevin Kline var også en stor stjerne og fortæller, at han blev overrasket, da han kom i studiet. Han havde troet, at han skulle ind og lægge stemme til en figur, der var tegnet, og så skulle han få det til at blive levende. Han har sikkert hørt om dubbing. Det er jo det, vi gør, når vi dubber. Men han skulle jo lave originalstemmen, og det betyder jo, at han skulle stå og skabe figuren, uden at have andet end et billede af figuren, ikke levende billeder. Så det var faktisk hans mimik og hans måde at gebærde sig på, der skulle blive inspirationen for tegnerne. Og der er flere klip, hvor man ser ham stå og indspille med et svær i hånden, og ligesom finde figuren og den måde, den, eller han gebærder sig på. Han gør det fremragende, og det samme gør Jens-Jørgen Spottak, som blev den danske stemme. Undskyld mig, de her. Jeg leder efter Justitspalæet. Kunne I? Åbenbart ikke. Achilles, sit. Hey! Undskyld, det er jeg ked af. Slemme hest. Jens Jørgen bliver jo så på den måde sat over for Esmeralda, Birgitte Simonsen. Og de to havde faktisk spillet sammen før. De var med i en Shakespeare-opsætning af Som man behager i 1986 på Odense Teater. Og den var jeg også en del af, så jeg vidste, at de to havde en god kemi. Og det var selvfølgelig vigtigt. Og det kommer også til at, hvad skal man sige, give pote her i den danske udgave. Så er der Klopeng. Klopeng er ligesom anfører for sigøjnerne. Han fungerer også som vores fortæller. Hør lige, de skønne, hva'? Så mange forskellige klange, så mange slags humør. For I ved jo nok, at de ikke ringer helt han, af sig selv. Han har handskedukker og underholder børnene, og er samtidig sådan en rebel. Altså en, der heller ikke vil finde sig i, at de bliver jaget osv. En meget, meget, meget vigtig figur for filmen, og har blandt andet jo en utrolig sang, som virkelig var en udfordring at finde en, der kunne mestre. På dansk er det Jes Ingerslev, der laver en helt fantastisk figur her. Jes Ingerslev er jo tidligere brugt i andre Disney-film. Det er ham, der laver Skralle i Den Lille Havfrue, og det er også ham, der laver Le Fou i Skønheden og Udyret. Men her er han altså Klopeng, og han synger fremragende. Frollo. Dommer Frollo. Han er simpelthen så ond, så jeg har ikke engang en figur af ham. Frollo er jo et menneske, der selv mener, at han gør det rigtige. Han vil rense byen for alt, hvad der er syndigt. Han vil leve et liv, som han selv mener, er det liv, man bør leve, hvor man er renset for alt, hvad der hedder begær og udelukkende lever efter en streng moralkodex, sådan som Gud ønsker det. Så han er en skurk, der er svær at have med at gøre, fordi han selv mener, at han gør det rigtige. Men han er jo samtidig dybt plaget, for han har jo følelser indeni. Man kan ikke sige, at han er forelsket i Esmeralda. Han vil eje Esmeralda. Ligesom han jo et eller andet sted også vil eje Quasimodo. Han vil bestemme over andre mennesker.
Og han bruger jo modbydelig psykologisk vold, faktisk psykisk vold, over for Quasimodo. Giver ham indtryk af, at verden uden for klokketårnet er ond, at man vil le af ham, at han ikke vil kunne klare sig derude. Alt sammen for at bevare kontrollen over ham. Der er et begreb, der hedder gaslighting, som er meget oppe lige for tiden. Jeg kan huske, da vi indspillede den scene, hvor Frollo taler til Quasimodo og hele tiden fortæller ham, at han ikke er god nok, og han kan jo ikke, og nu skal han huske at gøre, hvad jeg, nu skal du gøre, hvad jeg siger, og så videre. Og den her angst, Quasimodo har for at komme til at gøre noget forkert, den berørte mig dybt, da vi sad i studiet, og det gør den stadigvæk, når jeg ser den. Jeg synes, det er nok noget af det værste, man kan gøre ved et andet menneske. Og jeg vil sige, hvis der sidder nogen af jer derude og har på fornemmelsen, at der er nogen i jeres nærmeste omgangskreds, der behandler jer, som Frollo gør, Quasimodo, så skynd jer at komme væk. Tal med nogle venner. Det er noget af det værste, det er at bilde andre mennesker ind, at verden er på en bestemt måde, og at du dur ikke til noget. Du kan ingenting, og du kan kun noget, hvis du er sammen med mig. Isoler mennesket fra andre mennesker. Jeg synes, det er så godt, at Disney laver en scene, som vil blive set af mange voksne og børn. Fordi den magt, voksne har over børn, det ser vi jo her i den her scene, er så stor, og den kan misbruges. Og det må man bare ikke gøre. Og det synes jeg ikke, man er i tvivl om, når man har set, hvor plaget Quasimodo er af at være sammen med Frollo. Er det her takken for, at jeg tog dig til mig og opdrog dig som min søn? Nej, undskyld her. Åh, min kære Quasimodo. Du aner ikke, hvordan der er derude. Ham, der lægger stemme til Frollo på amerikansk, ham mødte vi faktisk, eller ham hørte vi allerede i Skønheden og Udyret, hvor han var den figur, der hedder Dr. Krumme. Ham, der er chef for sindssygehospitalet, hvor de gerne vil have indlagt Belles far. Han hedder Tony Jay og er en engelsk skuespiller med en meget dyb og mørk stemme, som på det her tidspunkt levede i USA og blandt andet lavede stemmearbejde. Han var glad for at spille rollen, som han siger, når man har været med i en Disney-film, så er man blevet udødeliggjort. Og så mente han jo også, at Frollo handlede ud fra nogle moralkodexer, han selv følte var de rigtige. Men et dybt ulykkeligt menneske er han jo også et eller andet sted. Og det gør ham uhyggelig. En anden figur, som jeg heller ikke har her, ærkebiskoppen. I den originale roman, der er det faktisk sådan, at Frollo er ærkebiskop. Det har man så valgt hos Disney at sige, nej, vi er nødt til at have en kirkelig figur, der kan give os noget håb i den her film. Så de gjorde Frollo til dommer. Og så lod de ærkebiskoppen med stemme af David Ogden Stiers. Endnu en gang var han med, og på dansk fik han stemme af Bent Reiner. Ærkebiskoppen går ind og stopper Frollo og siger til ham, at her i kirken, der kan du ikke udøve din magt. Her har man helle. Her har man asyl. Frollo, de rører hende ikke. Bare rolig. Dommer Frollo lærte for mange år siden, at kirkens hellighed skal respekteres. Og det må Frollo så bøje sig for modvilligt. Samtidig er det også ham, der siger, at Frollo bør opdrage og tage det her spædbarn til sig, som Frollo jo var lige ved at smide i brønden der i starten af filmen. Det er noget af en voldsom start. Stig Hofmeier lægger stemmen til vores Frollo. Og når Frollo synger, så er det Niels Weide, der lægger stemmen til. Og alle tre gør det forrygende. Ja. Inden jeg glemmer det, må jeg heller lige fortælle den her lille detalje om Phoebus, som var en lille kærlig, drillende hilsen til Jeffrey Katzenberg. På det tidspunkt, hvor filmen bliver startet, er Jeffrey Katzenberg stadigvæk chef for animationsafdelingen. Men i løbet af filmens færdiggørelse, der forlader han Disney-studierne. Og Jeffrey Katzenberg var en, der ikke brød sig om, at helten skulle have skæg. Så da han pludselig ikke var på studiet længere, så besluttede animatorerne, at nu skulle Phoebus i hvert fald have en lille smule skæg. Ligesom en lille hilsen til Jeffrey. Så derfor er Phoebus den første Disney-helt med en lille smule skægvækst. Meget sjovt.
De tre figurer her skal vi også lige omkring. Jeg nævnte, at man på et tidspunkt tænkte på tre talkshow-værter som originalstemmer. Det var simpelthen, inden man så lagde sig fast på, at det skulle være en kvinde og to mandefigurer. Men der havde man faktisk en idé om, at det skulle være David Letterman, Jay Leno og Arsenio Hall, der skulle lægge stemmen til de tre. Men det var der så nogen, der nedlagde veto imod, og så endte man med den her løsning, hvor stemmerne er Mary Wicks, der lægger stemmen til Laverne, hvor det er Jason Alexander, der er Hugo, og så er det Charles Kimbrough, der er Victor. Og på dansk blev det altså Ulf Pilgaard, Per Pallesen og Vigga Bro. Det er jo tre meget forskellige figurer, som på hver sin vis på en måde er, man kunne sige, Quasimodos samvittighed. Lidt ligesom, at Pinocchio har Jesper Fårekylling at tale med. Og også nogle gange er det dem, der bryder ind og siger, kom nu, Quasimodo, du kan godt. Giver ham opmuntring. Hvad er vejen? Fortæl det til gamle Gertrud. Jeg har bare ikke lyst til at se på en arnes fest. Det er alt. Har du aldrig overvejet at deltage? Hey, din klokke, Tollerose. Hvad skal vi gøre? Skal du ud i pimpsten? Som dine venner må vi insistere på, at du deltager i festen. Og det hele er baseret på, at der i Victor Hugo's roman står, at Quasimodo taler og betror sig. Han taler med gargoylerne. Gargoylerne er jo egentlig figurer, der er placeret rundt omkring i Notre Dame. Tit sådan et sted, hvor vandet skal løbe ud, har man så udsmykket med de her figurer. Og da Disney-animatorerne så dem, så var de ikke et sekund i tvivl om, at de skulle tale. De skulle ikke magisk komme til live. Det skulle være en del af Quasimodos fantasi. I hans fantasi var de levende og talte til ham, og han talte med dem. Meget fine detalje, synes jeg, i filmen. Den franske forfatter Victor Hugo, der skrev romanen Klokkeren fra Notre Dame, han levede fra 1802 og så til 1885. Bogen her, Klokkeren fra Notre Dame, udkom i 1831. Han skrev den på 6 måneder, og han var altså kun 29 år gammel, da bogen udkom. Det man ved om hans inspiration var, at han tilbragte rigtig, rigtig mange timer i Notre Dame. Han fik lov at gå rundt mange krinkelkroge, og til sidst, siger man, kendte han faktisk katedralen lige så godt, som Quasimodo gør i filmen. Og et sted finder han en inskription, hvor der med græske bogstaver står ordet skæbne. Og det bliver ligesom det, der sætter ham i gang. Hvem har mon skrevet det, og hvorfor? Victor Hugo var en... Han er en verdenslitteraturforfatter, altså virkelig en af de berømte forfattere. Han er også den forfatter, der står bag Les Misérables. Han mente, at al litteratur burde handle om samfundsproblemer. Han var samtidig en, der meget stærkt troede på muligheden for en bedre verden. Og så var hans romaner også tit båret af en stor og stærk tro på Gud. Og jeg synes jo, at det kommer fint til udtryk i Disneys film her. For eksempel i den sang, der hedder God Help the Outcast. Esmeralda synger, Gud vær barmhjertig blot for en stund. Hjælp dem, der lever på samfundets bund. Gud vær barmhjertig, giv menneskene vær. Vis dem den omsorg, man nægter dem her. Evie Krog synger, og det gør hun fremragende. Det er Iben Plesner, der har oversat sangene. De er skrevet af Stephen Schwartz, altså selve lyrikken. Og så er det igen Alan Menken, der har stået for den fantastiske musik. Både den sang, der hedder Out There, som indleder filmen, eller som er den første sang, Quasimodo synger, og så selve filmens musik i det hele taget, blev nomineret til en Oscar. Men denne gang vandt de altså ikke, men de var dog nomineret. Alan Menken siger selv, at han synes, det er noget af det bedste filmmusik, han har lavet. Man gjorde virkelig alt for, at det skulle have den her, hvad kan man sige, lyd af katedral. Da man skulle indspille koret, så tog man til London og fik 100 mennesker til at indsynge de korstemmer, der ligger. Man havde også et rigtig, rigtig gammelt orgel til at give den der fornemmelse af storladenhed og gamle dage. For hele romanen foregår jo i middelalderen.
I Danmark var det igen i korpassagerne Tritonuskoret under ledelse af John Højby, der hjalp os med at løse den opgave. Rigtig meget af det, der bliver sunget på latin og så videre, det var noget, vi fik leveret fra USA. Det skulle altså ikke indspilles igen. Der kunne vi bruge det der flotte, flotte kor, der var indspillet af 100 mennesker i London. Ligesom Victor Hugo undersøgte katedralen Notre Dame og var der rigtig meget, måtte naturligvis også holdet fra Disney på besøg og se kirken, se katedralen i virkeligheden. Så instruktørerne og nogle af dem, der skulle stå for animationerne og hele den måde filmen skulle se ud på, var 10 dage i Paris. Og her fortæller de blandt andet Stephen Schwartz, hvordan han fik inspirationen til Out There ved at få lov at være i katedralen. De brugte 3 dage i Notre Dame, og de fik lov til at komme steder hen, man normalt ikke kommer hen, når man er turist. Så de har virkelig været oppe i de højeste tårne, og de har set, det fortæller de også, hvordan lyset skiftede alt efter, hvordan vejret var udenfor. Alle de ting ville de gerne have med. Faktisk kan man sige, at katedralen Notre Dame også er en figur i filmen. Den spiller også ind på stemningerne. I starten af filmen illustrerer den, hvordan Quasimodo har det. Han er låst inde. Det er et mørkt og dystert sted. Især når Frollo dukker op, mørke farver. Frollo, der er høj og tynd og så videre. Og lige så snart Frollo så er væk, og Esmeralda for eksempel kommer på besøg, så ser vi, hvordan at Quasimodos sted også er et varmt sted, hvor han har sine små figurer, og i det hele taget, at kirken på den måde har mange ansigter og mange stemninger. De fortæller selv, at det gjorde et voldsomt indtryk på dem at være der, og de var også ude og filme mange af stederne, så de kunne få lavet den her middelalderudgave af Paris, hvor skønheden og udyret var en, man kunne sige, billedbogsudgave af Frankrig i gamle dage. Så ville man med den her film lave en mere realistisk udgave. Der måtte gerne være beskidt, der måtte gerne være, bygningerne måtte gerne være skræmmede og afskallede, og de mennesker, der boede i byen, måtte også gerne være mere realistiske end den udgave, vi så i Skønheden og Udyret. Til at få de store folkemængder til at bevæge sig, der brugte man CGI, altså computer. Og det gjorde man, fordi man skulle have så mange til at bevæge sig til Narnes Fest og flere andre steder i filmen. Og der brugte man computeren til at gøre det. Som en af instruktørerne siger, hvis vi skulle have tegnet det, ville det have taget flere hundrede mennesker, måske 5-6 år, at tegne alle de her mennesker, der bevægede sig. Man lavede simpelthen nogle grundfigurer, der bevægede sig på en måde. Så gav man dem noget andet tøj på, og så kunne man på den måde bruge den samme figur til rigtig mange forskellige figurer. Og så placerede man dem sådan, at man ikke opdagede, at den figur bevægede sig ligesom den figur. Og på den måde fik man det her menneskehav, der bevæger sig. Det var aldrig før set i en tegnefilm, at man kunne få en folkemængde til at blive så levende. Igen, ligesom allerede Walt Disney sagde, hver gang vi laver en tegnefilm, så skal vi lave noget, der ikke ligner det, vi lavede sidste gang. Og vi skal hele tiden prøve at komme nye steder hen og finde på nye redskaber, der gør animationen endnu mere fantastisk. Det levede man også op til med Klokkeren fra Notre Dame. Vi indspillede de danske stemmer i maj måned 1996. Vi startede 6. maj, og vi var færdige en gang i juni. Og så var der premiere i november. Den figur, der er på skærmen her, hedder Angus. Det er en vagt, og den fik jeg selv lov til at indspille. Og mens vi indspillede den, fik vi besøg af nogen, der gerne ville høre lidt om, hvordan man gør, når man dubber. Det klip kan vi måske lige se her. Det at lægge stemmer på tegneserier er faktisk en kæmpe industri, og jeg har været ude at se, hvordan det egentlig foregår, når for eksempel de originale stemmer skal fordanskes. Get this thing off me! Jeg skal lære dig, bondeknold! You were saying, lieutenant? Kaptajn! Til tjeneste, herr kaptajn! I know you have a lot on your mind right now, but the Palace of Justice. Make way for the captain!
Kom så! Gør plads! Ja, nu står du helt alene og indspiller det her en hverdagsformiddag. Jeg tror faktisk, I stod sammen, nogle skuespillere, når I indspillede sådan en film. Lad os stemme til. Ja, det gør vi ikke. Man kan sige, at det primære er jo her, at vi skal prøve at løse hver eneste replik sammen med den amerikanske stemme, som vi har her i ørene. Ja. Så for at gøre det mere præcist og for at kunne gå mere i dybden, så arbejder vi enkeltvis. Okay. Hvad er den sjoveste figur, eller den sværeste eller den sjoveste figur, du har lagt stemme til? Altså en af mine personlige favoritter, det er helt klart Pumba fra Løvenes Konge, Vortesvin. Ja, som siger hvordan? Han siger for eksempel, Hakuna Matata! Hvor får du det fra? Ja, det ved jeg ikke. Jeg så figuren på skærmen og skulle prøve at give et bud på stemmen. Og så var det ikke svært. Nogle gange er det sådan med en figur, at den med det samme vækker genklang i dig. Ja. Og den naivitet og livsglæde, Pumba har, den synes jeg var... Den kommer igennem. Ja, den kunne jeg godt. Kan der ikke nemt ske et eller andet kvalitetstab, når man går fra et sprog til et andet? Altså, der er ikke nogen tvivl om, at det, at man lægger et andet sprog på, gør, at man mister nogle nuancer. Mm. Der kan være ordspil, som det er helt umuligt at oversætte, og der må man så som oversætter forsøge at løse det på bedste måde. Så der er tale om et lille kvalitetstab. Omvendt kan man så sige, at i og med, at de her tegnefilm, dem som vi lægger dansk tale til i hvert fald, primært henvender sig til børn, der ikke kan læse undertekster. Okay, så der er en mening med det. Ja, så gør vi et arbejde der, som jeg tror, eller som jeg er sikker på, er til glæde for mange. Mm. Til premieren i Imperial i november 1996 fik vi kongeligt besøg. For det var jo en film, der foregik i Frankrig, så hvem dukkede op? Det gjorde som end. Prinsgemalen og prins Henrik, han var til stede, og jeg husker stadigvæk, hvordan vi sad der i vores fineste tøj, og alle var på plads, og så blev vi bedt om at rejse os, og så kom prins Henrik ind og sad et par stole længere henne og så sig den her vidunderlige film. Kæmpe indtryk, og det var en meget, meget festlig aften i Imperial. Det var alt, hvad vi havde om Klokkeren fra Notre Dame. Hvis ikke du har set filmen et stykke tid, så overvej at sætte dig ned og se den igen. Den gør stadigvæk et stort indtryk, synes jeg. Og det er jeg jo et enig med Ole Mikkelsen om. Ole Mikkelsen havde jo dengang det her program, der hed Bogart på Danmarks Radio, hvor han anmeldte filmen. Og prøv at høre her, hvad han sagde om den danske udgave. Klokkeren fra Notre Dame er noget af det bedste Disney, jeg har set. Den er morsom og fabulerende, og så er det en skrap historie, grusom og gotisk, men alligevel med en høj og flot morale. Quasimodo er ikke en genetisk fejltagelse. Han er vores dårlige samvittighed, og så kan han i øvrigt klatre op ad en lodret væg og svinge sig i kimærerne i tagrenderne på Notre Dame. Eller for at sige det på en anden måde, det her er også en meget morsom film. Glæd dem, se den, nyd den, men den er ikke småbørnsvenlig. Hvis du har lyst til at støtte os i at lave de her videoer, så skal du være meget velkommen til at blive abonnent, hvis du ikke allerede er det, eller at gå ind og støtte med et beløb på det sted, der hedder Tier. Hvis du støtter os her, så lover du at indbetale et beløb, som du selv afgør, hver gang vi laver en video. Og så kan vi måske lave lidt flere videoer, end vi gør i dag, hvor vi udkommer cirka en gang om måneden. Det vil vi rigtig gerne, så støt os der. Så bliver vi glade. Tak for nu. Pas på jer selv. Og husk, pom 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 pom. Det skal nok gå.